løbende i bunden af skærmen fra de resterende kampe. Her hvor vi skal se på, hvem der starter kampen i dag. Svendborg Rabbits har Martin Mariegaard og John L. Smith, de to profiler. Høger, Troels Halling og Billy Farris på banen. Gæsterne fra Bears, her har vi Erik Bell. De starter med følgende 5. Det er Martin Thusen, Andreas Jacobsen, Jonas Bur, Erik Bell og Ivan Miskovic. Altså, Chris Kristoffersen, Karen Clark på bænken. Spændende. Jamen, og specielt en spændende line-up her med Martin Thusen, Andreas Jacobsen og Erik Bell. Det er 3, hvad man faktisk vil kalde point guards på én gang. Og her har vi dagens første dommer. Han hedder Jonas Bille. Han var også med i Randers i sidste uges gyser. Og han bliver hjulpet på vej i dag af anden dommer, Gert Sørensen. Og så er vi klar til at sætte det i gang. Svendborg i hvidt og Bakken Bears helt i mørkt. Straks går de ind til Høger. Godt spillet rundt. Erik Bell, der faktisk bliver fanget på den her screening. Jacobsen, aflevering ind til Jonas Bur. Han venter lige på, at Ivan Høger kommer forbi, og så scorer han 2 point. Ja, man må sige, at Svendborg de skal udvise en lille smule mere kynisme, end Troels Halling gjorde i det her første play, hvis de skal vinde den her kamp. De her kampe og de kampe, der kommer i slutspillet, bliver jo om alle de små, lette point, som man får. Dem skal man sætte. Thomas Smith scorer 2 point, og så smider de væk. Lad os se, hvad han finder på her i anden omgang. Han ser ikke skadet ud i dag, Kvæd. Nej, jeg er også med meget... Jeg snakkede lige smule mere om inden kampen, men han var helt op at køre og meget glad, og han siger, at han er forholdsvis frisk nu her, og han kan ikke mærke noget sådan rigtig alvorligt til sin skade, siger han, så jeg tror, det bliver godt. Han er professionel her i Svendborg, men han er altså også en legeonkel. Han er et festdyr uden lige, altså han holder stemningen højt. Ja, det er også en årsag, fordi jeg er så glad for ham. Herre. Ja, helt sikkert. Spur bliver presset 4 sekunder på skuduret. Hurtigt indspil. Andreas Jacobsen straffer, at Martin Mariegaard ikke helt er ved sit fulde 5 på det her indspil. Ser altså Bakken Bears, de kommer flyvende ud fra start. Masser af pres på bolden, og det skyldes jo ikke mindst deres line-up her. Eller det er selvfølgelig, at de har valgt line-up'en efter deres angreb eller forsvar. Ja, altså, men Bakken er jo et hold, der normalt ligger meget pres på forsvarsmæssigt, men jeg tror aldrig, jeg har set dem i en så lille line-up på de 3 forsvarsspillere. Normalt har de i hvert fald Jens Jensen spillende. Ivan Høger, tidbunker, Troels Hallings misbrugte Lagerby. 2 point for Svendborg Rabbits. Og vi så lige en første score, der løb over Randers Kæmper, altså foran 10-4 i Horsens. Troels Halling, der henter rebound. Jeg synes, begge hold starter i forholdsvis højt tempo her. Det er helt tydeligt, at Bakken Bears spiller lidt smule hurtigere, måske noget af det, vi har set tidligere i sæsonen. Og det er nok, fordi de gerne vil op i det her slutspilstempo, som normalt for Bakken Bears er 1-2 gear højere, end det plejer at være i sæsonen. Mariegaard til Høger. 4 sekunder, så kommer hugget nok. Jonas Bur bliver kaldt for en fejl, og den er han ikke glad for. Den kaffeelskende center fra Bakken Bears. Jamen, det er også lækkert at se Jonas Bur, synes jeg, i starting line-up her, hvor vi ser fejlen. Nej, den kommer. Det er faktisk først der til allersidst, at Gert Sørensen, han blæser i fløjten. Og man kan sige, om der var fejl ved Jonas Bur. Jens Lavlund. Jeg ved ikke... Det er magisk, når du er til stede, så har vi altså med at få folk ind i den her hemmelige klub. Og nu skal jeg jo sige det, nu blev Ivan Høger, hvis han ikke var det forår, et medlem af en meget, meget eksklusiv klub. Og lad os da lige få det defineret for dem, der ikke har været med før. Jamen altså, det går det hele taget ud på, at klubben er for folk, om de vil være med i den eller ej, for folk, der har skudt airball på straffe i en tv-kamp. Og det er vi nogen, der har gjort mere end en gang. Jeg vil sige, at Bakken Bears er et af de hold, der er mest leveringsdygtige spillere til den klub. Absolut. Men du har også spillet Bakken Bears, ikke? Jo. Jeg har dog gjort det for mange klubber. Okay. Det kunne have noget at gøre med assistentcoach Jakob Frejl og hans teori om harpiks. Der simpelthen betyder, at man holder lidt for længe i bolden. Her ser vi en stilling fra Roskilde Sisu. Roskilde foran med 2 point. 13-11. Mario Brown, mest scorende spiller indtil videre. Jacobsen afsted. Stormer ned mod kameramanden.
Han overlever denne gang. Og Ville, det vil sige før med Jonas Buhr, det var bare, at det er faktisk de sidste 2 sæsoner har han været helt fantastisk dygtig i slutspillet, og virkelig trådt op og spillet meget, meget højere niveau, end at gøre i grundspillet. Jeg tror måske også, at det er en af årsagen til, at han starter ind i dag. De vil gerne have gang i hans spil, fordi han er utrolig vigtig for dem selvfølgelig, ikke mindst på grund af sin rutine. Jeg tror, han keder sig lidt i grundspillet. Det tror jeg også, du har ret i, faktisk. Scorer det første, Andreas Jacobsen. Miskovic, forrest mand, presser Billy Farris. Det er ikke rigtig knyttet nogle ord til ham endnu i dag. Han får bolden her. John L. Smith til Billy Farris. Han har altså, man kan sige, hvad man vil. Der er mange, der har været efter ham, eller efter Svendborg, for at bringe Billy Farris tilbage. Men han har rent faktisk været rigtig, rigtig solid for dem. Jeg betvivler lidt hans forsvarskundskaber i det hurtige. Ja. Men angrebsmæssigt, der har han altså nogle bundsolide bevægelser, og så kan han skyde den i. Men forsvarsmæssigt var også det, som vi taler om i starten af sæsonen, specielt i Europacupen, om han var det rigtige valg. Der var det også det punkt i hans spil. Der er ingen tvivl om, han kan skyde og score. Her synes jeg, der var en noget interessant matchup. Lad os lige prøve at se her. John L. Smith, den nye mand. Eric Bell, den gamle amerikaner. Og så alligevel, så når han altså lige tilbage. Den snurev og får fingrene på. Ja, vi er altså gået og glædet os til den her matchup, da vi hørte med Eric Bell, som kom tilbage, kan I huske det? Og nu får vi det sandsynligvis her i dag. Det er altså hurtige fødder over for hurtige hænder. Jens, du har boet sammen med Eric Bell. Jeg ved, det var ikke mange slice pizza, du nåede at få. Nej. Så får vi en udskiftning. Profilen Chris Christoffersen kommer ind, og amerikanske Karen Clark. Og Karen Clark, han kan altså komme op i nogle luftlag. Det samme kan den her Bornholmer. Han er 218 cm høj, og han har altså lovet os et par dunk på Ivan Høger. Lad os se, hvad det bliver til. Farris. Til Mariegård. Martin Mariegård, der tidligere har spillet for netop Bakken Bears. Oj, der er der en fejl. Og der ser vi altså, at Miskovic, han har fået at vide, Billy Farris, han kan altså godt skyde. Men her deroppe, og han så altså lige en tak for meget. Ja, jeg synes, det er lidt ærgerligt, at han får fejlen her, for han har faktisk haft en rigtig flot possession i forsvarsmæssigt. Her ser vi igen Erik Bell ind og bryde spillet op med et lille stil. Ivan Høger blokker Christoffersen, mens vi får endnu en score. Næstved Åbyhøj efter 5 minutter af første kvartal er hjemmeholdet Næstved altså foran med en enkelt point over de grønne for Aarhus. Christoffersen. Pæn bevægelse. Ender i hænderne på Farris. Mariegård tænker på det. Tidligere deltager ved All-Star-konkurrencen. Konkurrence. Han fodrer Ivan Høger, som bakker Christoffersen ind i feltet, og så er Svendborg foran med 5-11-6. Du skal vel justere tidligere deltager ved trepunktskonkurrencen, hvis vi taler om Martin Mariegård. Det var det, undskyld. Spørgsmålet er, om den her får lov at tælle. Erik Bell. Ja, det er en god start her, Svendborg. De fik også en rigtig god start, da vi så dem sidst mod Bankenbergs i arenaen, og der kom de faktisk lidt overraskende meget højt foran, hvis I kan huske det, og det tror jeg måske lidt det, de prøver på at få samme situation igen i dag. Selvfølgelig taktisk, så er det jo altid fordel at komme foran, ikke sandt, Ville? Jeg skulle til at sige, er det ikke det, de fleste går efter? Jeg ved ikke, hvad I arbejder med i Aalborg. Nej, slet ikke. Vi vil gerne have, det skal være spændende i 4. periode. Plantin er tjekket ind, og han får et lille lucky bounce, som det populært hedder. Den rammer altså det forreste af ringen og hopper i. Der har vi så en populær mismatch. Miskovic over for Andreas Jørgensen, og der får Jørgensen altså ikke nok ud af fysikken. Nej, og det er en vigtig ting at følge med i her, fordi Andreas Jørgensen bliver brugt, når de tager Ivan Høger ud til at dække op i posten. Og det er noget, som vi får se i slutspillet. Rigtig mange hold gå efter Svendborg, tror jeg, når Høger han er ude af kampen. Jacobsen, 2 point. Ja, men Lavlo, det er du helt ret i. Jeg tror helt sikkert, at Svendborg... Her har vi forældrene Jacobsen. Chris Christoffersen kommer ned og pakker John L, men det er Plantin for at fylde op. Lad os lige prøve at se den her. John L ned i midten. Chris Christoffersen siger, fejrer med venstre hånd.
men så bagefter, så får John L. altså også lige et par Bornholmske gloser med. Men Miskovic fejler altså Plantin. Han får 2 kast. Erik Bell ryger ud med 2 fejl, og for Svendborg ryger Martin Riggaard ud. Ind kommer Søren Bækgaard. Men til Andreas Jørgensen og Svendborg med den her power forward, som man går ind og spiller og dækker op på, der tror jeg i hvert fald, at Svendborg skal tænke forsvarsmæssigt. Måske at man skal hjælpe, hvis man har en situation, som Miskovic ser, så bliver det ikke udnyttet det. Altså noget form for hjælpeforsvar i posten, dobbeltteam eller andet. Det vil taktisk set være en korrekt ting at gøre, tror jeg. Vi så også i kampen mellem Svendborg og Amager, hvor at Svendborg havde store problemer, når Høger var på bænken i at dække op over for Justin James og Peter Johansen. Fremragende bevægelse og fremragende, måske lille sekvens af, hvad Clark kan. For han er uhyre atletisk, men altså også lynhurtig på fødderne, samtidig med, at han har fysikken i overkroppen til at holde sine forsvarsspillere væk. Ja, Bille, jeg er ret overbevist om, at vi ikke har set det bedste af hans spil endnu. Jeg tror, han kan meget mere end det, han har vist indtil videre. Jeg nævnte tidligere, at Billy Farris, han kan potte fra distancen. Og her viser han det første 3-pointsscoring. 18-12 til Svendborg. Jeg ville faktisk, hvis jeg var bakken, så ville jeg måske bytte matchup, sådan at Chris Christoffersen dækkede Andreas Jørgensen i stedet for, fordi han har meget svært ved at komme ud til Billy Farris. Karl Clark, 3 point, og der viser vi, hvorfor de gik så tæt på ham før. Karl Clark, han kan altså også finde ringen fra distancen, og det gør ham altså til en ufattelig farlig spiller. Men han har været en af de mere udskilte amerikanere i den danske liga, taget betragtning af starten af landsmanden Jamar Nodder, hvor der virkelig ikke fungerede i Aarhus-klubben. Og der var det altså de 2 herrer, der fik meget ballade. Vi skal have en timeout. John L. Smith scorer 2 point og hænger på foran med 5 point. Ser Kolas har scoret 8 og Kat Holm 7. Og her hvor vi ser det her lækre spin move. God detalje fra John L. Smith. Lille mand blandt store folk. Chris Christoffersen bliver rundtosset og 2 point til John L. Flot bevægelse. Endnu en gang fra en anden vinkel. Ups, Chris Christoffersen, han tager lige et dansetrin. Den ene vej, og så bliver han altså rykket den anden vej. Stiger afsted forover. When Ferry steps out to shoot it, you gotta follow. Hey, we're shooting it now. Hey, so set that pick and roll. We talked about this. Attacking the middle. We gotta beat that screen. Next guy be in there. Make somebody else shoot the ball. Okay? So that'll be you two reading that. Remember when Ferry said that screen's gonna flare out? You over here. Yeah, okay? Now, offensive. Lidt Svendborg-guf til de kaniner, der holder med dem i aften. Og må ikke de fleste kaniner gør det. Der har vi en af de hurtigste, og han har fået lavet Duracell-batterierne op. Troels Halling kommer afsted, han brænder, og så kommer Høger altså og følger op. Kommet faktisk godt fra start, Ivan Høger. Uden at de har fået ham så meget. De var ikke helt tilfredse med hans præstation i Randers, selvom han rent faktisk volder store problemer for Kæmper i sidste uges tv-kamp. Endnu et blok til Ivan Høger, eller hvad den der nu hedder. Så ved jeg ikke, om Jonas Bille har fløjtet. Så Åby Høj er kommet foran 15-17. Lad os lige prøve at se situationen her. For en gang skyld er en kommentar unødvendig. Jeg kan godt forstå, at han brokker sig. Men vi slipper, jeg synes fornuftigt til Jonas Bille. De brokker sig højlydt på bakkenbænken. Jonas Bille fløjter, stopper spillet og siger, nu er det nok, nu er det slut. Det har været ærgerligt for bakken at få en teknisk fejl på den her. Man kan sidde i Svendborg-lejren og sige, hvis de brokker sig. Men jeg synes faktisk, at det brok her, det kommer ud af en fejl for dommerne. Og så synes jeg, det er klasse af Jonas Bille at sige, okay, ved du hvad, den tager vi. Vi vil ikke høre mere brok. Jacobsen, tempo, slipper bold, og så får vi en fejl på. Og her, der skal faktisk dømme scoring. Det bliver der ikke. Men Andreas Jørgensen, han er oppe og hænge i ringen og slå til pladen. Og så er det faktisk ligegyldigt, om bolden går i eller ej. Eller er på vej til at gå i. Hvis han har kontakt med ringen, efter at bolden er sluppet, når der er dømt fejl, så...
Ja, Bankenbergs, de kommer til nu, og der er ikke noget pres her at gå tilbage til zone. Det er det, vi så lige her før. Så altså 3 mand forover, så 2 bag, så har vi så det tværpær lige over halvdagen. Og så synes jeg, det er lidt modigt af Craig Peterson. Den line-up, han har inde nu her. Altså, det er Troels Halling, det er Plantin, det er Andreas Jørgensen. Ikke særlig, hvad skal vi sige, kløgtig i kampen mod Randers. Plantin, meget ung stadigvæk. Og det kan altså betyde, at det kommer til at koste lækker bevægelse af Jacobsen. Jens Jensen trækker en fejl. Ja, Bankenbergs appellerer for en usportslig fejl, fordi de ikke mener, at Niels Stein han har chance for at spille bolden her. Flot aflevering. Rigtig godt forsvar. Jeg synes, at de spiller hernede nu i den her zone her. Det ser rigtig fornuftigt ud, det Bankenbergs har gang i forsvarsmæssigt, og det giver dem altså de her farespregsmuligheder, som vi ser i øjeblikket. Sisu kommer foran 22-21 efter første quarter. Mario Brown fra Roskilde stadig mest scorende spiller i den kamp. Men altså det med udskiftningerne, drenge, jeg tror at nu har Bankenbergs haft 9 spillere på banen, og mens at Svendborg har haft 8. Jeg tror, at taktikken fra Craigs side er at prøve at matche de her udskiftninger, så de har friske spillere til 4 perioder, som altid har været deres problem i mange af de kampe, der Svendborg Bankenbergs. Troels Halling. Jacobsen får det tidligt. Lad os se, hvad han finder på. Karen Clark kommer med. Ja, det er lidt fattigt spillet af Andreas Jacobsen. Han kunne godt have smidt den højere op i luften, når det var Chris Christoffersen ude i den. Ja, han kunne også have smidt den højere til Karen Clark. Han skulle nok være kommet op efter. Ene delen. Jeg synes ellers, lige måske på nær den her aflevering, så synes jeg faktisk, at Andreas Jacobsen har været bedste mand her i første periode. Ja, uden tvivl. Godt holdt i live af Andreas Jørgensen. Tipper den op på glasset til sig selv og vælger så at spille den ud. Og her får han den så på straffelinjen. Ivan Høger med rebound, og så er det Karen Clark, der slår til. Men jeg synes, at apropos før, hvor der måske var fejl, og det ikke blev dømt, men jeg synes, det er en slutspilsagtig dommerlinje, der er lagt nu, og man må håbe, at den bliver holdt hele kampen. De får virkelig lov at gå til makronerne. Og det var det, som var rigtig fedt i sidste uge også. Der var 3 dommere på, man kunne have, jeg vil ikke sige frygtet det værste, men der er jo nogle gange det her med, at nu kommer der flere dommere, så kommer der også flere fejl. De lod dem spille, de holdt linjen hele vejen igennem, selvom at vi fra kommentatorboksen mente, at der var fejl i nogle situationer. Men når man kigger tilbage på kampen som helhed, så var det en fremragende linje. Absolut. Jeg synes virkelig, det var en flot linje, de har lagt. Vi har jo også fordelen, vi kan se det 16 gange i replay, ikke også? Så det har de jo ikke den fordel af. Ja, det er ikke en fordel altid, jeg vil sige. Nu har jeg set de her 2 coaches, begge to, og I mener jo altid, der er fejl. Ja, hvis det er mod vores eget hold, ja. Nu har jeg set dig spille. Der er en meget afdæmpet type. Meget afdæmpet. Holger med endnu en airball denne gang på layup. Prøv at se, hvordan Svendborg virkelig har problemer med at spille mod den her zone her, så Bankenberg til op med. Jeg vil sige, at vi har et matchup-problem på Svendborg nu her. Karen Clark over for Billy Farris. Jeg burde få noget ud af Billy Farris, eller undskyld af Karen Clarks hurtighed i fødderne. Også fordi vi så før Billy Farris stod 2,5 meter væk fra ham, fordi han godt ved. Og så bliver de endnu mindre. De sætter John L. Smith ind i stedet for Ivan Høger. 34 sekunder igen på Rabbits op med 4 point. Vi så stilling 21-21 i Næstved mellem Moby Høj og Team Fogh efter første periode. Karen Clark med en rebound og 2 point. Og her kan man se, at John Smith er meget atletisk, men her var han bare ikke atletisk nok. Fantastisk scoring her, John Smith. Ja, men de spreder også banen helt vildt flot, og John L. har fået masser af plads at arbejde på, og så kan han jo virkelig score, når det gælder. Vi har fået en rigtig god og underholdende første periode. 23-19. Vi har fået profiler, der har leveret varen. Her får vi yderligere lidt billeder på John L. Smith, der er altså lige på signalet stort set for at sende 2 point i. Ja, der er i hvert fald ikke nogen, der kan sige, at Bankenberg ikke kan komme for at spille. Så så er vi så småt ved at være klar nede på sidelinjen. Vi skal ned og høre fra Svendborgs assistent Martin Sten. Og Martin, er I tilfredse med første periode? I foran med 4 point. Alt ser vel godt ud?
Ja, sådan nogenlunde. Vi har de problemer med at komme hjem og dække op, når vi mister bolden. Vi laver nogle turnover, så det giver... Så løber de, og så får de hurtigt 2 point i den anden ende, hvor vi ikke når hjem og får stoppet bolden. Den her sydfynske beskedenhed, hvad får vi at se i anden periode? Får vi lidt mere overlegenhed at se måske? Eller? Det satser vi jo på. Vi skal have lidt mere styr på dem her, og, som jeg sagde lige før i fast break, og så skal vi spille bolden rundt og få nogle bedre skud, når de spiller zone mod os. Fordi vi kan ikke bare drible ind i midten og regne med, at vi kan få et frit skud ind, når alle forsvarerne er på plads. Ja, og så er vi tilbage, men det er vi altså også med vores reporter i Amagerhallen, Emilie Ramberg. Emilie, hvordan står det til i Amager mellem Hørsholm og Amager? Jamen, det står som altid godt til i Amager. Vi er 6 minutter inde i anden periode, eller 4 minutter inde i anden periode, og Hørsholm er op med 18-14. Hørsholm er kommet godt fra start her i første periode og fører hele 16-6 på et tidspunkt. De er gået over at dække en zone, som Amager har haft svært ved at ligesom arbejde med. Peter Johansen har fået 3 fejl, Joel Minnis med 2. Amager her i anden periode er kommet godt med. Især Justin James med 2 hurtige træer har gjort, at kampen igen er meget spændende. Men Emilie, det lyder jo ikke til, at det er nogen scoringsfest i Amager. Undskyld? Det lyder ikke til at være en scoringsfest, altså 18-14, det er ikke den højeste score. Nej, det er præget af, som jeg sagde i starten, nervøse afslutninger, og så en hård kamp inde under kurven mellem Justin James og Hørsholms Joel Minnis. Så forsvarskamp indtil videre. Emilie, vi vender tilbage. Tak for det. Selv tak. Ja, altså fejlproblemer til Amager. Peter Johansen 3 fejl, den kan godt blive dyr. Ja, det er helt sikkert. Peter Johansen er utrolig vigtig for Amager selvfølgelig, og med 3 fejl mod et hold som Hørsholm, som virkelig er god til at udnytte de ting der, det kan godt give problemer. Og nu sagde jeg, at det ikke var nogen scoringsfest, men det er det jo sådan set aldrig, når 79ers er på banen. Nej, det er... Altså, de scorer ikke mange point, men de er også hjælpensdygtige til at lukke ned. Det er Kanal Digital Ligaens næsten bedste forsvar, vi har det bedste i dag i Bakkenbergs. Karen Clark, han flexer lige, og så får bicepsen altså lige et lille kys. Han henter sin, jeg tror det 3. angrebsrebounds. Prøv lige at se her. Henter han, og så trækker han altså lige Niels Stein Andersen med op. Værsgo, en lille fejl, et lille kys, og så altså en tur til straffelinjen. Det er Karen Clark, der så skyde en bonusstraffe. Et ekstra kast til Karen Clark. Man kan sige, Niels Stein i den situation skulle enten have lavet en fejl så hård, at Karen Clark ikke kunne have lagt den i, hvilket nok ville være svært, eller lade være med at lave fejl. Jeg tror faktisk ikke, han kunne have lavet en fejl, så han ikke kunne lagt den i. Det kan godt være, han bare skulle holde. Altså ikke. Han er godt nok. Clark brænder straffekastet. Bakkenbergs, vi ser altså her i zoneforsvar. Niels Stein finder afleveringen ind til Ivan Høger, og Karen Clark, han hopper lige et skridt fra, og så bliver han altså fanget. Så er det Christian Stormers, der viser, at det er spillet. Ja, og med Niels Stein Andersen, der skal man altså blive stående. Han er den mest præcise trepointsskytte i ligaen. Forsvarsmæssigt før, det var rigtigt, det var en zone, men det så faktisk ud som, det var en match-up-zone, altså en box-one-zone, hvor der var en, der var på John L. Smith, men den er lige ude af igen nu her, kan jeg se. Det er en fejl på nummer 13, Mads Nybo, som her stjæler bold. Ser vi Clark, han vil rigtig gerne have den. Så Niels Smith stjæler den. Marie går afsted. Han har lige ramt en Niels Stein, og bænken den rejser sig op. De plejer rigtig godt at kan lide det, når Niels Stein han sender den afsted. Så kender de som regel resultatet. Christoffers, 2 point. Ja, flot bevægelse her. Kæmpernes kamp under kurven. 218 cm og 225. Man kunne ønske sig, at Chris Christoffersen brugte den her bevægelse mere. Ivan Høger dunker assist Niels Stein. Vi har set tidligere i kampen, synes jeg, for at gøre Chris Christoffersen færdig. Han bruger rigtig meget tid på at komme meget, meget tæt på kurven. Og har så fået den blokeret af Ivan Høger nogle gange. Jeg tror, det vil være bedre for ham måske at afslutte med et hugskud som her. Hvor han er mere i balance. Mads Nybo ind til Jens Jensen.
Chris Kristoffersen mister lige fodfæstet. Han er klar igen. 2 sekunder. Jens Jensen når at sende den afsted. Godt arbejde, vil jeg sige. Martin Marigaard, der ryger ud over baglinjen. Søren Bækgaard er klar til at komme ind. Lad os lige prøve at se det situationen her. Så kommer Marigaard flyvende, og han træder altså udenfor. Nå, det er svært. John L. Smith bliver skiftet ud, mens Kristoffersen lige prøver at ryste den af sig. Morten Salerts er kommet ind. Kristoffersen ind til unge Morten Salerts. 2 point til ham. Og så mangler Bakken blot at benytte sig af Asger Nielsen i kampen i dag. Og har brugt alle 12 mand. Godt skifte af Marigaard. Og det, der normalt virker, det virkede ikke i den her kamp. Eller denne omgang i hvert fald. Men Billy Farris, han får sig kæmpet til bolden efterfølgende og smidt 2 point i. Ja, Kristoffersen får ikke rigtig lige passet på bolden og vender sig om lige op i Billy Farris. Kristoffersen slipper. Bækgaard bliver presset af Jacobsen. Kommer over lidt. Jeg synes, det er rigtig kaldt. Ikke nok med, at han tog nok skridt. Jeg tror også, han tog nok driblinger. Ja, det er så skidt angrebsspil mod det her pres her. Altså, den er 7 sekunder på skuddet, da Søren Bækgaard er færdig ved at lave sin skridt hernede for inden. Og det, han har ikke lavet en eneste aflevering op ad banen. Ikke fordi jeg vil have klandret Søren Bækgaard noget, men mere fordi, at deres pressbreak, altså deres spil mod pres, det tager for lang tid, for at de får bolden op og sætter et system op, så Ivan Høger kan få den ind under kuren. Begge hold skifter ud. Fra Bakken kommer Erik Bell ind her, hvor Salers sender en 3 afsted. Endnu en gang. Angers rebound af Karen Clark. Og det bliver en fejl på nummer 11, Billy Farris. Det er første fejl til ham. Man kan godt ønske, at Bakken Bears måske i scenesatte Erik Bell en lille smule mere. Jeg tror også, at Erik Bell kunne ønske sig. Ja, det tror jeg da. Men vi ser her en masse plays med meget sjældent noget, hvor det ligesom bliver sat op til de ting, han er god til. For eksempel at penetrere til kurven. Ingenting. Erik Bell ind og blandt sig. Jacobsen får den løbet op. Salert, 3 point. Og endnu en gang et lucky bounce, denne gang i Bakken-enden, og det passer anfører Jens Jensen rigtig godt. Så er det nemlig fuldstændig lige nu med 6 minutter igen. 30-30. Ja, det er flot indhop af Morten Salers her. Han er lige kommet på banen, han har været siddet ud hele første periode. Og nu har han lige sat 5 point i kurven. Marigaard rundt om Salers. Erik Bell med rebound. Presset hårdt. Og Bækgaard rækker ind. Jeg vil også sige, at de var 3 mænd, men den får de ikke. Spørgsmålet er, hvor meget han rammer. Og her har vi Salers 3-pointsskud for før. Jacobsen holder den i live. Hårdt presset af Rasmus Christensen. Nu er altså kommet ind og give lidt aflastning på toppen. 10 sekunder. Bell til Miskovic. 2 point i feltet. Ja, der kørte de så et spil til Erik Bell, som så fik penetreret og lagt videre til. Ja, men altså han er en spiller. Han er måske ikke den spiller, han var for 10 år siden, da han kom til Danmark. Hvor vi kan stadigvæk læse. Det så vi det der. Hvor vi så det her hele tiden. Men han er en spiller, der er så fysisk stærk og så god med bolden, at hvis han kommer ind i feltet, så har de meget svært ved at holde ham. Helt klart. Prøv lige at se temmobilet. Der er virkelig knald på i dag. Og det er tydeligvis, at begge hold, de ved godt, at nu skal vi altså op i det tempo, der skal til, for at man kan komme i en... Det er jo lige før vi to, vi skulle klæde om, bare for at sætte tempoet lidt ned i kåden. Ja, men nej, så alligevel ikke. Næstved foran 40-38, med 6 minutter igen af andet kvartal. Altså en helt lige forestilling på rolighedsvej i Næstved. Her i Svendborg, der kravler Billy Farris og kaninerne lidt tættere på.
Lidt bekymring er der at spore i øjnene på Craig Peterson. Han vil rigtig, rigtig gerne have den her tredjeplads, således at hans kaniner kan sikre sig hjemmebanefordel i kvartfinalerne. Og jeg er sikker på, at de også hellere vil matche op med Randers Kæmper end Bakken Bears i semifinalerne. Skulle de komme igennem kvarten. Bell til Miskovic. Forsøger at få fat i den selv, men den ender ved Plantin. Og så er der åbent til Mikkel. Og Karen Clark kommer flyvende og volleyball-spiker nærmest bolden i gulvet og via pladen. God aflevering fra Plantin, men Rasmus Christensen, han bliver altså lige solgt her. Og samtidig Stenblitz. Værsgo. Plantin får hentet rebound. Han får ikke noget ud af anden chancen. God aflevering fra Jacobsen til Miskovic. Ja, jeg synes, vi har set Miskovic i dag ikke være helt knivskarp. Men de har selvfølgelig ikke spillet kamp i 2 uger, og skal ikke spille 2 uger efter den her. Hvis det er pausen, der har gjort det, så skulle Andreas Jacobsen til at holde lidt mere pause. For jeg synes, han har gjort det rigtig godt. Karen Clark. Endnu en gang. Au, for pokker. Han har 5 angringsrebound i første halvleg. Farris og Miskovic. God bevægelse, og der ser vi altså det, som jeg er glad for, at jeg fik nævnt. Jeg sagde, at han kunne skyde fra, men han har nogle bundsolide bevægelser i posten. Og der er der altså mange unge talenter derude, der godt kan kigge med. Og de kan sagtens nå at fange dem, for det går ikke vanvittigt hurtigt. Men det er effektivt. Det er effektivt. Knaldgod finte af Farris. Lad os lige prøve at se Karen Clark før. Upti. Ja, svært er det altså ikke. Han står med ryggen til. Han får drejet 180 grader rundt. Og så siger han... Rabbits. Her har vi ham så. Billy Farris. Lille up and under. Op. Ses Miskovic. Og så under. Og så går han altså op på glasset. I pausen, der skal vi se på Harlem Globetrotters. De har masser af tricks i ærmen. Lad os lige prøve at se et lille forsmag på det. Ja, det er altså den 12. marts i Haderslev, og du kan se Harlem Globetrotters. Lad os lige prøve at se på statistikkerne indtil videre. 52% skyder Bakken, og 44 skyder Svendborg. Rebound-spillet 16-18, forholdsvis lige. Og noget, der overrasker her, Jens? Nej. Ikke specielt meget. Det overrasker måske lidt, at Svendborg hænger så godt på i rebound-statistikken, eftersom de har givet så mange angringsrebounds væk. Og spillet forholdsvis småt. Ja. 36-34. Og altså her med 3 minutter igen, John L. Smith til Rasmus Christensen, der får flere minutter her. Bell kommer ned igen, men hiver endnu en rebound ned. Se, hvad han finder på. Og til Asger Nielsen, der tjekker ind for første gang. Kristoffersen fra linjen. Værsgo. Ja, så har vi set det med. Og lad os lige tage et resultat fra Horsens Randers 41-38 efter andet kvartal. Vi ser altså Katholm 12 point, Kirkwood ligeledes 12 point, mens det er Chris Nielsen fra Randers, der er min scorer. Men lige fest i Forum Horsens. Absolut også en lige fest her i Svendborg. Her hvor Billy Farris fra baglinjen sender det ind for 2 point. Hård kamp om bolden på gulvet. Pilen peger Svendborgs vej. Og dermed får Svendborg Rapids bold. Lad os prøve at se her. Jeg tror, han... Jeg synes ikke, der er fejl. Jeg synes, det er godt målkort.
Miskovic ikke helt tilfreds. Jens, du var lidt efter ham før. Han er ikke helt leveret. Jamen, jeg synes, han virker sådan lidt ude af balancen. Eller hvad skal man sige? Uden at lyde for bløde værdierne. Men jeg synes ikke, han virker, som vi har set ham tidligere i år, hvor han har været mere effektiv, bedre rebound, bedre i forsvaret. Til gengæld så synes jeg, at både Erik Bell og Karen Clark og Andreas Jacobsen ser rigtig skarpe ud. God aflevering til Miskovic fra Kristoffersen, 2 point. Og man kan sige, at nu brokkede Bakken sig over en situation tidligere. Her får Chris Kristoffersen betalt lidt tilbage på Ivan Høger. Til gengæld er der ingenting den her gang. Høger rasende på Morten Salerts. Salerts, han siger sådan, hvad snakker han om? Skal jeg lige sige, jeg så ikke situationen. Jeg ser Chris Kristoffersen skubbe John L. Smith lidt ud. Lad os lige prøve at holde øje med Salerts her, nummer 12. Han får altså lige en lille armkrog med Ivan Høger under kurven. Ja, det er jo sådan... Det er jo sådan en game, jeg synes ikke, Høger har meget at komme efter der. Og mens her, så bliver der altså brokket fra Bakkenbæk. Jeg mener, Ivan Høger er inde og have fat i kurven. Og her sidder trioen Frejl, Vik og Pilos. Altså. Og det, de brokkede sig over, det var altså, der blev dømt scoring, åbenbart. Og der er helt klart ikke var nogen scoring fra Jonas Smith. Derfor skal han have 2 straffekast, og ikke et enkelt straffekast. Og det blev korrigeret. Også en helt tavs Svendborg-penge, som man godt klarer 8 med bonus. Vi så Sisu foran med 6 i Roskilde. 51-45. Så vi John Clausen er vendt tilbage efter et lille ophold i USA med arbejdet. Han skal afsted igen, men han er altså med som opbakning og som assisterende coach for Kirk Petersen. Og når vi nu taler assisterende coaches, så kan man sige, at Bakken Bears assisterende coach Jakob Frejl, han ikke kun sat sig på én sportsgren længere. Han er også blevet tilknyttet Aarhus GF håndbold. Det er Billy Ferris, der kommer op med rebound. Godt taget afsted. John L. Smith. Tempo. 2 point. Og så er det lige igen. 40-40 i Svendborg. Og det får de mange fremmødte til at slå hænderne sammen. Bell. Screening på top. Og der er måske noget af det, Jens, du eftersøgte før. Jamen, jeg synes, at der har været flere folk, der har været efter ham. For ikke at score nok, og ikke at være den, han var, og ikke spille nok. Men det er bare et anderledes bakkenhold, end sidst han var her. Han har ikke bolden så meget. De skifter mere ud. Han har ikke lige så mange spil, der er løbet for ham. Jeg tror, en af måderne at få ham op i gear på, det er netop at løbe nogle spil for ham. Billy Ferris, 3 point. Lidt heldigt. Asger Nielsen laver skridt. Han vil ikke så gerne have bolden der. Asger Nielsen starter med at sige til Miskovic og pege over på Erik Bell. Giv ham bolden. Jeg skal ikke have bolden. Nej, kan du være og give mig bolden. Men det var altså lidt tumult, som ender med, at Mikkel Plantin får den. Han smider den ud til Billy Ferris, som igen rammer på 3'eren. Svendborg foran. Mikkel brænder et frit skud, og så får Troels Halling lige hånd mod rebouden. Og det er virkelig flot spillet ud af Mikkel Plantin for tilbage, og så har det været ud til Billy Ferris, som har været varm i dag. Vi synes, han har gjort det godt. Og klassisk Billy Ferris, der i rebound-situationen, i stedet for at stå under kurven, bare står bag 3'eren. Ferris vil have den igen. Halling. Ferris tipper 2 gange, 3 gange, ingenting. Hvad gør det et skud? Bell til Clark. Karen Clark får den igen 4 sekunder. Ud til Erik Bell. Easy. 3 point. Han slutter første halvleg af, og Craig Petersen er rasende nede på sidelinjen for sparket. Ja, men altså, jeg forstår godt, at Craig Petersen er rasende, men i virkeligheden et lidt tosset skud af Karen Clark, som skød med 6 sekunder tilbage.
Så var de heldige, at Svendborg smed bolden væk. Og så en super fin afslutning her, Erik Pelle. Erik Pelle altså slutter perioden af, og dermed halvlejen af 43-45 står det. Utrolig mange angrebsrebounds væk. Og det er hold, specielt Bankenberg, som normalt er virkelig godt rebound-hold. Svendborg er også med en lidt i perioder, alt efter hvem de er på banen. Taktisk set, Kvade, med dine trænerbriller på, så er det jo interessant, hvordan Bakken starter nu her. Nu starter de stort, og med en Karen Clark, der er mindste mand i den her, hvad skal man sige, trio under kurven. Men de lægger pres på rebound-spillet nu. Ja, jeg tror også, som Lavlund her inde på her, at det er altså ikke normalt, at de giver så mange angrebsrebounds væk, og jeg tror, en af årsagerne er, at de vil gerne have hindret det, plus at deres zone har været effektiv, og hvis de stiller med en større zone derinde, hvilket de gør i øjeblikket, jamen så er det nemmere for rebound. Spillet rundt, lidt presset, men Martin Mariegård får startet godt. Troels Halling og Mariegård holder hovedet koldt. De blev presset hårdt flere gange i det her angreb. Jacobsen, der startede med 2 point, starter også med 3 point. Og så har han scoret 5 point på 45 sekunder. Og det kan ikke være tilfredsstillende fra Craig Peterson. Men faktisk har det specielt for Svendborg været de små spillere, som har angrebsreboundet. Billy Ferris har nogle enkelte, men det har været Pentin, det har været Halling, det har været Andreas Jørgensen, som har holdt liv i bolden. Og det betyder også, at det er en opgave for Bankenbergs guards at se, om de kan holde Svendborgs små spillere væk. Halling med sig. Får ikke noget ud af den, og så spiller Jonas Bur, en af sine partners in crime. Jacobsen fortsætter. Ingenting. Halling til Mariegård. Janelle Smith er med. Han var lidt for hastigt skud af Andreas, men helt okay. Han er varm, føler han, og så når han føler, han godt kunne tage det skud, synes jeg er i orden. Billy Ferris. God rebound af Christoffersen. De hele i Bankenberg ser virkelig dårlige i zonen der, og giver helt fri skud op i siden. Craig Peterson var rasende over, at Billy Ferris ikke fik bolden i første omgang. Han får den altså i anden omgang, og så brænder han så skuddet. 4 points forspring nu til Bears. Og med 2 minutter spillet af tredje periode. Og lad os se, hvad der står i Næstved. De er nu foran med 5 point. 55. Godt spillet. Jonas Bur. Og han brokker sig til Gert Sørensen hele vejen op af banen. Ja, vi hørte Craig snakke om i halvlejen, at de skal være mere enige om, at de skal spille forsvarsmæssigt, og det så vi altså her, at nu dækker de alle sammen, alle 5 mand zoneforsvar, og det gjorde de godt. Jacobsen, 2 point. Ja, han er altså udover Janelle Smith, så er han altså en af de allersværeste spillere i Danmark at have at stoppe, når det er på åben gulv, altså i fast break. Han er uhyggeligt dygtig til at holde liv i bolden og til at komme i situationer, hvor han kan slippe af med den. Ethan Høger dunker stående. 2 point i kurven. Jonas Bur. Og Jacobsen. God aflevering til Jens Jensen. Chris Christoffersen forsøger at følge op i luften. Der skulle han nok have valgt at tage et af de 3 dunk, han har lovet os. Mariegård ind til Høger. Og så ser vi altså Jacobsen igen i raid. Jens Jensen bliver blokket, men den ender væk. Chris Christoffersen. Høger, der var i gang med at brokke sig i den anden ende. Han når slet ikke hjem i det her tempo. Han brokker sig stadigvæk. Jeg tror ikke, han var noget hjem, og man så ikke havde brokket sig i det her tempo. Endnu en gang et dumt. Og her ligger Chris Christoffersen altså med VIP-billetter. Han kan altså se det hele vejen fra neden. Der er ikke noget kamera nede i bilen, eller hvad? Og så skulle det da have været Chris, der havde holdt det. Chris Christoffersen har ramt på straffekast lignende skud, eller i hvert fald på den afstand. Og nu rammer Jonas Bur. Så er det det, Bille. Vi burde sige til Bille, men du bliver ikke mig om det, jeg kan ramme derfra. Høger forsøger at dunke. Chris Christoffersen kommer over og forsøger at stoppe ham. Og det lykkedes rent faktisk, men han bliver kaldt for en fejl. Bankenberg har startet godt angrebsmæssigt, men forsvarsmæssigt synes jeg, vi har set i næsten hver eneste angreb i den her periode, at de har en mand stående, der er helt fri, eller Ivan Høger får fri dunk. Siger Chris, den var aldrig blevet dømt i overspillet. Jeg mener, han til gengæld er angrebsfejl, og så ser vi altså lige, hvordan det ser ud.
Og en lang tjekke, han kommer springende ind over. Springende, det er så meget sagt. Og så dunkende ind over. Han læner sig i hvert fald. Altså helt stille i Svendborg Idrætscenter. Larsen foran med 5 point nu. Høger ikke tilfreds med sig selv. Og måske også med dommerne. Han mener, at der var lidt hård kontakt. Jacobsen. Kristoffersen 2-3 gange. Værsgo. Så får man lidt statistikker der. Jeg kan også sige, det er kun en årsag. Det er rebounds og statistik. Så er det tilbage i zonen her. Nu gælder bare med at holde øje med Niels Stein. Men nu er det altså svært for Svendborg at lege med i det her rebound-spil. Altså kun Billy Farris, der er derinde nu, der har højdemæssigt noget til at gøre. John L. Smith, han har noget springkraft til at komme op efter nogle rebounds. Men det kommer altså til at knibe med både Buer, Clark og Kristoffersen. Og Jens Jensen, som er en udmærket rebound-spiller. Jørgensen dømmer skridt, og så prøv lige at se Jonas Buer i fuld 4-spring frem af banen. Han kom først. Han har glædet sig til slutspillet. Ja, jeg tror, der er direkte marchordre fra sidelinjen om, at de skal pusse pres på Billy Farris og Ivan Høger. De skal sætte højt tempo. Det skal Stoffersen endnu en gang. Tipper han til sig selv. Men altså, vi har en meget sjælden situation i øjeblikket, hvor Svendborg har både Ivo Høger og John L. Smith på bænken. Farris rundt, ingenting. Øj, Kristoffersen læser det. Kan han klakker med? Kom så, Andreas. Det er Jonas Buer også. Ej, han ligger pladelig op. Lille pladelig op. Direkte fra diverse skolegårde i Spilets by. Men lidt bekymrende, synes jeg, for Svendborg, det her. Ja, det ser ikke godt ud. Jeg synes virkelig, at det er kommet dårligt ud i hvert fald de sidste 2-3 minutter. Clark sender den afsted. Jacobsen. 2 point. Og så er de foran. 64-51. Altså et 13-points forspring. Og her ser vi altså noget af grunden til det. Bakken-Bears har haft styr på forsvaret, og i den anden ende, der har ham her været toneangivende. Om nogen 5,5 minutter spillet i tredje. Lad os hoppe ned til Craig. De unge spillere fra Svendborg Rabbits skal spille i morgen. De skal spille mod... Hey, you gotta get yourself, we gotta get organized on offense. Okay? You gotta be organized on offense. Okay? Okay? Run something. Okay? Yeah. What are we running? We run 4 high and 1 high. Okay? Set a good screen there, let's attack, okay? Let's attack. Down here, hey, we gotta take care of the ball down there so they don't just lay in layups in down here. Let's go, man. Okay? We gotta move the ball faster than offense. But hey, you know what? When they come running like that, we're gonna shut down the paint and make them kick it to... To the basket. Oh! What a delivery. Blake now throws to Roy. Brandon, a three-pointer out front. Yes, he did! Oh, yeah! Vi har fået sat spillet i gang igen. Bakken-Bears helt op og presse. De er ikke tilfredse med 13 points forspring. De vil have mere. De er sultne, bjørnene. Og nu så vi Bakken-Bears med en meget stor line-up. Skift 4 mand ud, og så kom med en meget lille line-up. Det lykkedes for dem at stresse dem. Niels Stein smider den væk. Nybo kommer ned og stjæler. Salons fra hjørnet. Stein får fat i den. Og Svendborg fortsætter altså uden John L. og uden Ivan Høger. Her sidder han, John L. Smith. Fynborgernes lille troldmand. Som jeg synes i starten af kampen her viste... Hvor er det synd for Martin Mariegård Svendborg. Han trækker en fejl, og den ligger altså og danser på det yderste af ringen. Lad os lige prøve at se den her. Rundt. Anden fejl til Nybo. Og så bliver den altså liggende op på ringen, mens han ligger. Se, han kigger med. Der har vi den altså, hvor den danser. Og så ser den til sidst. Jeg tager den ud.
Jeg er i gang med John L. Smith. Jeg synes, at han i starten af kampen her i dag viste noget af det tempo, som han viste i Europacup-kampen, vi så her i Svendborg-hallen, da de spillede mod Cherokee. Der var noget af det her tempo, virkelig højt tempo frem ad banen. Der var lidt tempo eller retningsskift. Hvorimod i de resterende kampe i år, der har det været sådan lidt mere sløvt op ad banen. Han har gået bolden lidt mere op. Jeg ved, at han har været presset af sin skade. Men det er jo kun godt gode nyheder for Svendborg, at han ser ud til at være klar igen frem mod slutspillet. Ja, både også synes jeg, for jeg synes, vi har set ham klar i en periode. Nu er han så på vej på banen igen, men jeg synes, vi har set her i anden og tredje periode, at han faktisk ikke rigtig har været der. Ja, jeg er enig, og specielt i sådan en periode her nu her, Laudon, hvor vi ser, at Svendborg har store angrebsproblemer. Der skal man altså se som på banen over Høger. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor han ikke har været derinde. Men jeg kan godt forstå timeouten. Jeg kan også godt forstå, at Craig er sur. Og jeg kan også godt forstå det, han siger i timeouten, at han føler, at de skal have mere styr på deres angrebsspil. Men det gælder, synes jeg, om at de rigtig spiller på banen. Plantin holder gang i den, trækker en fejl på Cameron Clark. Men jeg synes, det her angreb er meget symptomatisk for noget af det Svendborg-spil, vi har set. Så skal vi have en kort og en lang på banen. Når de går imod dem. Vi har her Plantin og udmærket bevægelser og en fejl af Cameron Clark. Men han dribler 25 gange, før der sker noget. Og vi så Troels Halling gøre det i første halvleg. Vi så John Smith gøre det en lille smule i anden periode. Altså, Svendborg med det hold, de har, er nødt til at få gang i bolden. Få bolden til at gøre arbejdet og få bolden til skytterne. Endnu en fejl på Cameron Clark, og han argumenterer sin sag. Han mener, at han blokker den rent. Anden fejl til ham. Lad os lige prøve at se den her. Der er ingen tvivl om, at han rammer bolden rent, men han mener til gengæld også, at han får en hånd i hovedet. Eller en albu måske. Og han er i hvert fald inde og skubbe med kroppen. Det tror jeg ikke, han kan vokse over. Jeg synes, nu virker det den her gang, og de får Plantin på linjen. Men i en hel kamp, der kommer det her ikke til at virke. Der er de nødt til at få flere afleveringer på. Måske, hvis de skal have noget, så få bold til John Smith, giver dem screening for ham ind i feltet. Men ikke noget, hvor han skal sætte op med 6 driblinger selv hver eneste gang. Nej, altså jeg synes virkelig, at Plantin er en dygtig spiller. Det er måske bare ikke ham, der skal køre pick-and-roll-spillet på toppen. Det er måske en John Smith-type. Hvis de ikke har sådan en som ham på banen, jamen, så skal man spille et andet slags angreb, som ikke har noget med pick-and-roll-spil at gøre, synes jeg. Så er vi Næstved foran med 10 point over Åby Høj. Og det er i hvert fald et resultat, man er meget interesseret i her i Svendborg. Det er et af de resultater, der kan være med til at afgøre det. Åbne ballet op. Nybo bliver fejlet. Der har vi Nybo. Ingen tvivl om, at Høger han fejler. Lad os se. Gode billeder der. Så bliver han altså lige jaget på underarm. Jeg er ikke helt sikker på, at det var Høgers intention at age. Nej, jeg tror, han er rar nok. Det tror jeg ikke. Så er Rasmus Søby klar til at tjekke ind. Neskovic i hård kamp om den. Ender ved Martin Thusen og Høger. Og her så han ikke så rar ud. Høger. Udskiftning. Nybo ryger ud. Og ind kommer Rasmus Søby. Taber Svendborg den her kamp, så er eneste mulighed for, at de ryger videre ned som nummer 4, det er, at BK Amager slår Hørsholm 79ers, da Rabbits er bedre indbyrdes både Næstved og Hørsholm. Plantin 3 point. Han er kommet rigtig godt i gang. Og må ikke den danske landstræner Allan Foss, han sidder derhjemme og luner sig lidt så oven på det her. Og så røg der en bandereklame, og det så altså ud til, at han slog sig lidt. Salert, han tager sig til knæet. Og jeg skal endelig håbe, at det ikke er alvorligt. Ser altså lige her. Går altså ikke særlig godt nu her. Ser altså ikke godt ud. Og så skal man huske, at man kan komme her ud og se Svendborg Rabbits D-League-spil i morgen. Man ser afsted. Der er altså lidt spilstop. Og det er en kamp om at komme i finalen. Ja, de spiller lidt defekter reklame på banen. Så det er faktisk Run like a 1 or something, so you just send them across screen. Or 2? Let's go motion. Motion. We keep it motion and I'll be running from the screen. Or 5. Motion or 5.
Hey, listen. Next time back on defense here, we go 13 on one hand, okay? So we're showing it and we're matched up. Okay, you're matched up right away. Gotta get out. Okay? All right, know where your shooters are. Now we go either horns or transition again. If they go under again, look to knock it down again. Så ser vi altså lidt fokus på Morten Sahlers venstre knæ. Det så ikke godt ud. Ja, Svendborgs fysioterapeut, der tager sig af ham, og jeg kigger lidt på ham. Ja, men Bille, hvis Rabbits skal komme tilbage nu her i de 2 minutter den her periode her, nu det så faktisk lidt miserabelt ud for dem for et øjeblik siden, jamen så har det været helt okay, altså inden for 5 point måske. Det vil være en okay situation, synes jeg, for dem i øjeblikket. God aflevering fra Miskovic til Kristoffersen. Kristoffersen bliver fejlet, og når tungen er ude, så ved man, der er et eller andet på færre. Og det ser altså ikke godt ud her på Morten Sahlers. Nej, og en meget ærgerlig skade, specielt fordi det er en defekt reklame, der er tapet på banen. Men så er det første, Kristoffersen. Og så nummer 2, Høger med rebounden. Og lad os så se, hvad John L. Smith finder på. Han sender den til Plantin. Høger følger op. Og det er som om, at det trækker lidt her i hallen. Det er som om bolden, den har det med, den ruller af sejrringen i stedet for at rulle i. Ja, det er ikke gået Svendborgs vej med alle de små detaljer der. Det kan vi roligt blive enige om. Jeg tror, der har været mange spilstop nu, der har været mange fejl, og vi har haft en skade Morten Sahlers her. Det gælder om det hold, der først kommer tilbage nu her og finder deres tempo igen, tror jeg kan få en rigtig god slutning her på perioden, selvfølgelig, og start på næste periode. Det var Chris Kristoffersens 3. fejl. Og han har det første straf, han har scoret 12 point indtil videre. Billy Farris er kommet ind. Han scorede 17 point i første halvleg, men han har endnu ikke scoret her i anden halvleg og 3. periode. Erik Bell. Han har smidt med rebound. Og se, hvad han finder på. Godt lille crossover. Chris Kristoffersen. Og så er der voldsomme uroligheder på tilskuerpladserne her i Svendborg. Utilfreds med Kristoffersens behandling af John L. Smith, og ikke mindst, at fløjterne forblev tavse. Miskovic bliver blokket af Høger. Og så smider han den efterfølgende væk. Han havde Rasmus Søby som en mulighed på top. Helt fri. Ja, det er tit, når man er inde i en periode, hvor man ikke spiller så godt, så vil man gerne lave plays. Altså, man vil gerne... Man forcerer det. Forcerer det lidt, ikke? Og det er jo det, han gør i øjeblikket, Miskovic. Stærkt vendt her af Plantin. Han spiller altså som en ung landsholdsspiller lige i øjeblikket. Ja, jeg vil i hvert fald gerne tage mine ord tilbage omkring, hvem der skal spille pick-and-roll-angreb, hvis han kan blive ved med det her. Det har jeg ikke set tidligere sæson på samme måde, som man gør nu, men det ser da helt klart godt ud, Bille. Det vækker det godt i. Derfor skal Mikkel Plantin skyde 2 straffe. Plantin sætter fuldstændig Erik Bell ind i en screening. Og han får så altså en lille ørefine. Plantin rundt, trækker en fejl, og så får han altså 2 straffekast. Og der scorer han begge 9 point til Plantin. Og så er det en 5-pointskamp. Svendborg lever endnu. Her stjæler Plantin bolden for Bell. Øj, hvor er det ærgerligt. Det her crossover, altså det er altså crossover, der laves på mindst mulig plads. Prøv lige at lægge mærke til, hvor tæt han er på Martin Thusen. Ups. Og det samme før. Og så er der altså fummelbold. Det kan være, at han skulle have brugt noget af Jakob Frejls harpix. Det tror jeg. Ja, det var ærgerligt. Han stjæler den. 5 sekunder. Erik Bell sætter af. 2 point, John L. Smith. Og så går det i Svendborg. 3. periode slutter.
62-65. De havde flere chancer. John L. Smith, han viser sig. Han er ved at være tilbage i kvædet. Ja, det ser virkelig godt ud. Prøv lige at se her. Og han også sikkert lægger bold i kurven. Det kan han jo, det her. Fast break, det er John L. Smiths bedste. Ja, Erik Belsom spillede i et stærkt andet kort, og havde ikke noget specielt heldigt indhop her til sidst med 2 turnovers de sidste 30 sekunder. Så er vi klar med assistenten på Bakken Bears-bænken. Jakob, lad os lige høre, hvad er historien bag alt det her Harpex og Bakken Bears? Yeah, let's play some handball, guys. Jakob, et par ord på tredje periode her. I kommer afsted i højt tempo, men så går det lidt ned igen. Ja, jeg synes, det handler om, at vi skal holde tempoet, og det handler om, at vi skal spille vores angrebssystemer hele vejen igennem. Så jeg synes, det handler meget om at holde os til vores egen gameplan, og som du siger, blive ved med at holde trykket, blive ved med at sætte tempoet på, både op ad banen, men også 1 mod 1, når vi står op i vores angreb. Det ser ud, som om I forsøger med mange forskellige konstellationer forsvarsmæssigt, både at gå stort og gå småt. Hvad kommer I til at gøre i fjerde periode? Jeg ved faktisk ikke, hvad de står og bestemmer lige nu, men jeg er sikker på, at vi på et eller andet tidspunkt går op og sætter lidt tryk på. Og så synes jeg, nu har vi lige sparet Caron Clark i nogle minutter. Jeg synes, han spiller rigtig stærkt. Jeg synes, det gør en forskel, når han er på banen. Hey, what's up, then, Mark? This is a flashback moment. Hey, bring that fucking ball. Hey, 2, 3, reps. Ja, respekt for en underholdende første 3 perioder. Nu mangler vi en enkelt stilling, 62-65. Men lad os da lige hoppe over til vores kære reporter Emilie Ramberg i Amager. Emilie, hvad står det? Jamen, det er jo blevet helt spændende. Amager er foran 56-53. Her er det Frederik H. der brænder en træer. Men Amager er som sagt kommet godt igen. De har fået mere styr på det. Især Andreas Blok har været varm bag træeren. For Hørsholm, så er det faktisk Jakob Friis og Milian Pivkovic, der har gjort det rigtig godt. De har spillet mand begge hold nu, men Hørsholm er gået over til en 2-3-zone for at dæmme op for Amagers angreb. Andreas Blok her med en træer, som han sætter. Og Amager nu foran 59-53, og der mangler 4 minutter. Tak skal du have. Vi vender tilbage for afslutningen fra Emilie. Altså Amager foran med 6 point. Vi fik en scoring her i hallen også. 67-62 står det nu. Og altså masser af spændende basket, der bliver spillet i den her sidste runde. Team Fogh Næstved foran med 13 point, ser vi over OB Høj. Bakken skulle ind med den line-up, som virkelig gjorde det godt i starten af anden halvleg. Så vi skal runde resultatet Næstved, hvis Næstved vinder over OB Høj, som det ser ud til, det gør. Ja, så er Amagers chancer for spildet for at nå tredjepladsen. For sådan kan de max få A-point med Svendborg, altså 3 hold. Og der vil Svendborg altså ende øverst. Så Amagers chance, det var, at Svendborg tabte og Næstved tabte, mens Amager selv vandt. Men når de nu er kommet op, så er det selvfølgelig også rart at kunne trække sejr i land over Hørsholm. Ja, og det synes så, at Amager vandt en meget, meget stor sejr. Jeg kan ikke huske resultatet præcis, men det var omkring 40 point i Hørsholm. 97-57. Ja, lige præcis, og den indbyrdes kamp kommer til selvfølgelig at gøre en forskel med dem. Plantin, han fortsætter. Mikkel Plantin, det er hans første sæson i ligaen. Han har spillet første division tidligere i Stevnsgade. Og så er det en 2-pointskamp. Caron Clark, som Jakob Frejl sagde, vi får lov at få lidt tid. Han viser her og takker for tilliden og tiden. Og der har vi også noget af det, som vi har snakket om tidligere, at Caron Clark måske ikke har været vant til og ikke har spillet særlig mange minutter. Eller han er ikke vant til altså kun at spille de her 10 minutter, som man nu gør i Bakken, 25 minutter. Og nu er han begyndt at blive vant til det, så nu kan han præstere, selvom han kun får kort tid. Ja, og det er en stor omstilling for mange spillere. Jeg tror i hvert fald, Ivan Miskovic har store problemer med det stadigvæk. Man kan se, at Erik Belsom er en spiller, der har spillet meget på alle de hold, han har spillet på. Jakobsen. Floater. Chris Christoffersen. Tipper den igen. Der er vi, der er vant til det, og han gør det med godt. Jakobsen giver lige Ivan Høger et lille klap bag i på vej ned ad banen.
ser også lidt træt ud. Men de har brug for ham her i øjeblikket. Billy Farris og Chanel Smith, de skal levere nu. Og Svendborg, de skal gøre sig nogle forhåbninger om det her. Kønt er det ikke. Jacobsen ryger ud på sidelinjen. Og han tjekker lige, om han er OK. Den unge Svendborg-fan. Lad os lige prøve at se her. Han braser altså igennem, og så siger han, ups, værsgo, må jeg smage lidt af den cola? Ja, det er blandt is og cola, venner og fjender. 4 minutter af fjerde quarter. 92-79 til Næstved. Mariegård, Farris. Trækker en fejl på Christoffersen. Det bliver Christoffersens fjerde personlige fejl. En holdfejl på nummer 2, eller anden holdfejl. De holder altså Christoffersen på banen. John L. til Mikkel Plantin. Godt crossover, men mister lige fodfæstet. Øj, jeg kan jo klare. Siger Billy Farris. Trækker endnu fejl. En anden interessant ting her, det er altså match-up mellem Jonas Buhr og Ivan Høger. De er altså i gang med stregspil i håndbold i øjeblikket. Ja, det bliver gået til vaflerne, det er der ingen tvivl om. Det kommer til at se her, tror jeg. De kommer vist til højre i billedet der, tror jeg. Jonas Buhr, han hænger altså på. Jamen, Jonas Buhr er en ekspert i den form for spil. Måske spille til håndbold. Han er god til at gå til vaflerne. Han var i tvivl, om han skulle spille i den her sæson. Han har været i tvivl, om han måske skulle spille de seneste 3 sæsoner. Men han spiller stadigvæk rigtig godt, og man ser jo altså, at erfaring, det betyder en hel del. Ja, han har en stor del at gøre med Bakkenberg, synes jeg, og har haft igennem mange år. Jeg tror, hans rutine og meget det, hans nærvær til træninger og til kampe gør, at de andre bliver følt sig mere sikre, det de skal gøre. Og det har en stor betydning selvfølgelig for et hold, som er både blanding af unge og ældre spillere. Det stopper til Jonas Buhr. Jens Jensen. Øj! Så ringer luftværnet i Svendborg. Ja, der var ikke meget kontakt med den der. De tror på det. 4 point er mellem dem. 6-42 igen. Mariegård til Plantin. Rundt til Billy Farris. Han scorer 2 point. Mikkel Plantin spiller klasse. Virkelig godt spillet, Mikkel her. Rigtig god aflevering. Jens Jensen på bladen, ingenting. Og så får vi en usportslig fejl. Den kommer efterfølgende. Vi ser både Ivan Høger og Billy Farris vende sig rundt, og de puster altså brystet op. Usportslig fejl, 2 straffekast til Svendborg og bolden i siden. Det vil sige, at Svendborg kan bringe sig foran med 2 eller 3 point. Ja, der har vi den her situation, som vi måske lige Lad os lige prøve at se den her. Det ser Jonas Buhr med nummer 15. Ja, han sender lige den her venstre albue afsted. Den er lidt svær at se herfra. Men det bliver altså en usportslig fejl, og der skal tages en timeout. Lad os prøve at høre, hvad Bakkenbergs vælger at snakke om. Here, Jens, come. Let's go. Hey, go green. Go man, okay? Okay, offensively, let's go with the rush and see if we get it in there. Let's feed him in there, okay? No preset. Yeah, get up in the preset, but if you have to set up, we do that. Let's just run. Let's run the wings. Yeah. But hey, first of all, let's get stops. It's gonna be John L. It's gonna be Charles Lewis for the Orlando Magic here at Phoenix All-Star Weekend. Please watch NBA on DK4. This is
D-Rose of the Chicago Bulls, and please follow DK4. I almost had it, didn't I? All right. This is D-Rose of Chicago. All right, come on. You know you're playing. I got you. I'm going to keep laughing. So please follow. Oh, I said please. All right. I had it. All right. This is D-Rose from the Chicago Bulls. Follow. I want to say please so bad. All right. This is D-Rose of Chicago Bulls. Follow NBA on DK4. Ja, så lykkedes det for Derrick Rose. Samtidig så lykkedes det for Billy Farris at score 2 straffe. Og nu er det helt lige 71. 6 minutter tilbage. 7 minutter af 4. kvartal. Vi ser, at de er foran næste og ved høj, forholdsvis sikkert. Vi har fået en melding fra Bakken Bæresbænken. Morten Salerts kommer ikke tilbage på bænken. Hvor alvorligt det er, vides endnu ikke. Vi har fået en Miskovic ind i stedet for Jonas Bur. Han får den her. Det ender i hænderne på Mikkel Plantin. Jeg ved ikke, om man kan sige, det er lidt sent at få en gennembrudskamp, men det her, det kunne altså godt være en af dem fra Plantin. Jeg skal love for, at han har spillet godt. Og godt kaldt af Thomas Bilde før kampen. Farris. Det er godt reddet af Andreas Jørgensen. Farris spiller op, og så står de op i Svendborg. Ja, utroligt godt lagt i af Farris her. Jeg ser, hvordan Andreas Jørgensen virkelig kæmper derude i øjeblikket. Forsvarsmæssigt, angrebsmæssigt. Endnu en angrebsbebagen her og 2 point. Jørgensen har altså en opgave. Jakobsen. 3 sekunder på uret. Den bør ikke tælle. Den får lov at tælle. 24 sekunder af uret. Så ud til at være løbet ud. Men støjen her i hallen, den kan altså ikke. Man hører ikke signalet. John L. Smith, det fejlede, får 2 kast. 4. fejl til Caron Clark. Fejlen er begået af nummer 11. Det er Caron Clark. Det er hans 4. fejl. Det er 5. holdfejl. Ja, og 4 fejl til Kristoffersen nu. 4 fejl til Caron Clark. Jeg ved godt, der kun er 4 minutter tilbage, men det er vigtige spillere i dag. Helt klart, det er meget afgørende. Jeg tror helt sikkert, at en af de 2 rører ud, så kan det godt være helt... Altså, det er virkelig stor minus for Bankenberg, specielt fordi Jonas Bur nu fik en overlagt fejl sidste gang. Hvis man får overlagt nummer 2, og det ikke med næste kamp, altså man er diskvalificeret næste kamp, og det er jo altså semifinaler for Bankenberg, så selvfølgelig skal han sidde på bænken resten af den her kamp. Mens der er stille her, det er der ikke længe, for han scorer igen. John L. Smith, Svendborg er foran med 2 point. Men lad os da lige prøve at hoppe over til Amagerhallen. Emilie, har vi fået en afgørelse? Jamen, her i Amagerhallen, så mangler 47 sekunder, og Amager får 69-60. Hørsholm har ikke været i stand til at lukke spytterne fra Amagers hold, og de har derfor den føring, som de har. Milian Petrovic, han er den eneste, som ligesom på Hørsholm, der stadig virker, som om han tror på det. Er der nogen chance for det overhovedet i din bog, eller er Amager vinder af den her kamp? Jeg tror, at Amager vinder. Hørsholm virker som om, at de sidste minut tid ikke har kunne få tingene til at flyde ordentligt. Okay. Emilie Ramberg, tusind tak for indsatsen i dag. Det har været en fornøjelse. Det var så det lige måde. Hej. Og mens vi hører, at det selvfølgelig nok koger lidt i Amager, ja, så koger det altså over her i Svendborg. De vilde kaniner på bænken, de har altså tæmmet bjørnene i en lille grad. Det er 4 point, det er intet afgjort endnu, men de har absolut momentum i øjeblikket. Ja, og det er i forsvaret, de gør det, hvor de ikke var så skarpe i første halvleg. Og det er der 3. periode, der er de virkelig tændt det nu. Bankenberg er så meget svært ved at få kvalificerede afslutninger. Plantin holder gang i. Jeg synes, at en af de store årsager til, at Svendborg angrebsmæssigt har været så godt kørende, som de har været, det er på grund af Mikkel Plantins angrebsspil. Det er virkelig noget af det bedste, jeg har set fra hans side. Faktisk, jeg vil sige, det er det bedste, jeg har set fra hans side i denne sæson. Uden tvivl. Her slipper han bolden. Det er svært at se fra uret. Det hænger over pladen. Og i Høger laver skridt. John L. Smith følger op. 2 point. Og så fører de med 6. Og de hopper på Svendborg-bænken. Men jeg synes faktisk vigtigst af alt, når vi taler Mikkel Plantin,
så er det det faktum, at det har givet Svendborg en fjerde violin. Det har været de 3 spillere hele sæsonen. Det har været Ivo Høger. Det har været Jonathan Smith. Det har været Billy Ferris. Og de kampe, de har tabt, er det fordi en af de 3 ikke har kunne levere, eller ikke har været til stede. Nu har de fået en spiller i dag, som har steppet op, og som har virkelig har lagt nogle point i kurven i anden halvleg. Og det gør, at Svendborg kan spille på flere violiner, og dermed bliver et hold, man måske kan regne med senere i den her turnering. Meget enig. 79-73 står det her. Vi skal have en timeout til Bakken Bears. Vi hørte altså 69-60 til BK Amager med under 40 sekunder tilbage. Og vi så 101-91 i Næstved mellem Næstved og Åbyhøj. Lad os høre, hvad Mathias Sted har. What we'll do it right now. We're still in it, okay? Lots of time. Offensively, let's go eye. Okay, if they go man, probably go zone with the big guy in there. Then go top and go. Top and go, okay? Eye and top and go. White, back and green. Just got to be all the way back, of course. You'll be Rover. See if we can make him pass it away from Tanel. Okay, so the top guy, see if you can get away from Tanel. When we pick up down there, I want you on Tanel right now, and you to pick up when he gets back in, yeah. Oh, you got someone else right now. Yeah. Let's go! Buddy rebounds! Let's get those rebounds! Ja, han prøver at sætte nogle ting op. Mathias Sted. Han har 3 minutter og 15. Han har Chris Christoffersen på linjen, og han skal skyde 2 kast, og de er altså bagud med 6 point. Det har været lige præcis den kamp, vi havde håbet på her i Svendborg i dag. Sidste 2 sæsoners DM-finalister op mod hinanden. Ja, men det er også meget vigtigt for Svendborg at få en sejr. Selvfølgelig resultatmæssigt i stillingen. Nu kommer det ikke til at betyde så meget, om de får deres 3. plads eller ej. Men på grund af, at de er blevet sweepet ud, altså de har fået ren nederlag i finalerne de 2 år mod Bakken Bears. Så 2 sejre i grundspillet, det kan virkelig give dem noget selvtillid inden for slutspillet. Jamen og plus, at den her sejr, nu ender de måske på 4. plads, men det ved de jo ikke her. Og den her sejr, den holder for Bakken Bears for en eventuel finale. De 2 hold har mødtes i de indledende runder i pokalfinale, eller pokalturneringen de seneste 2 sæsoner også. Det ene år, der vandt Svendborg, og det andet år vandt Bakken Bears. Og begge år, ja, det gik holdet altså videre og vandt pokalmesterskabet. Jørgensen sender den afsted, ingenting. Og se, hvad Erik Bell finder på. Vi er under 3 minutter nu. Bell holder den i live, og så forstørrer han at stusse den med. John L. til Plantin, og han bliver fejlet af Erik Bell. Og det bliver 3. fejl til Erik Bell. Høger tjekker ind. Ja, nu har vi ikke situation med Erik Bell. Han brokker sig voldsomt over den situation i den anden ende, hvor han mener, han blev fejlet. Og vi fik at vide, at Morten Salers ikke tjekkede ind igen. Men han tjekker altså ind nu. Og så spørgsmålet er, om han er klar, eller om det er ungdomskodhed. Altså, han er ikke helt klar over, hvor skidt det er, det her. Ja, men det er også et tegn på, altså, det kan være farligt med at spille videre. Ja, helt sikkert, men jeg er overbevist om, at de ikke sætter ham ind, hvis ikke han er klar. Men altså, det er også tegn på, at Bakken Bears, de går virkelig efter den her sejr her i dag. Det kan vi også se, hvorfor de holder Jonas Bure ude og så videre. Ja, det er der ingen tvivl om. Jens Jensen, 3-pointsforsøg. Plantin med en rebound. Høger viser Chris Christoffersen henter rebounden. Og så der kan fejl. Der fejler Martin Marigaard her. Og en OK fejl faktisk, fordi de er uden for holdfejl, og han skal stoppe bolden, før han når til kurven. Så meget rutineret lavet Martin Marigaard. Kan de måske lige have tørret gulvet, det har de også i gang med. Han rækker efter bolden, han får fat i den. Så ser vi altså det velkendte brøl fra Andreas Jakobsen samtidig. Og han rækker hånden op, både for at blive hjulpet op, men også pegefingeren har løftet. Marigaard, han erkender, at han lavede fejl. Ikke lov at tælle.
Jacobsen vil gerne have scoring med. Og her har vi endelig resultat for Team Fogh. De vinder 106-97, altså med 9 point. Team Fogh vinder. Christoffersen tipper, og han scorer 2 point for en fejl på Ivan Høger. Det bliver 4. fejl. Vi har set Bakkenbergs her nu flere angreb i træk, men specielt det her angreb. Selv den ene penetration i midten efter den anden for at få noget. De har ligesom regnet ud, de har ikke ramt noget i den her periode. De har ikke kunne få spillet til at virke udefra, så nu sender de bare Jens Jensen og Andreas Jacobsen ned i midten for at trække nogle fejl. Store straffekast for Christoffersen. Clark får tippet, men Mariegård får den altså også løbet op. Og så står de oppe i Svendborg. John L. Schmidt holder balancen. 2 point. Helt stærkt. Andreas Jacobsen, han tog altså bolden fra den ene hen til den anden på et splitsekund. Fejl er nummer 15. Anden fejl. John L. Schmidt. Men der ser vi altså hvorfor, at det er, man er så begejstret for John L. Schmidt i den anden ende. Flyvende højt tempo, og alligevel får han sat af i god balance. Det mest fantastiske ved John L. Schmidt er jo hans evne til bare at hænge i luften, og så få balancen. Hvad siger man? Og nummer 2 er også på. 17 point. 17 point til Andreas Jacobsen. 4 point skiller med. Jens Jensen tæt på at stjæle den. Og så får de altså besøg på sidelinjen derovre igen. Jeg ved ikke, om det er VIP-pladser. Det er i hvert fald VIP-skilte. Det er det blevet til. Og her har vi endelig resultat for Amager. De vinder altså med 73-62 til Amager over Hørsholm. Mariegård, 3 sekunder. Godt forsvar, Jacobsen. Høger! Jeg er glad for, at han ikke scorede den der, for det havde altså fået hallen til at eksplodere. Jacobsen. Spørgsmålet, jeg tror, han får lov at tælle. 2 point tæller Andreas Jacobsen. Angrebsfejl, og det giver 2 straffekast. Det er en 2-pointskamp, men det giver altså 2 straffekast, da han har sluppet bolden, og scoringen tæller. Lad os lige prøve at se situationen, at han kaster den op. Det er ikke god balance med venstre hånd. Ivan Høger, han står der. Han drejer faktisk skulderen lidt. Men efter, at det i og med, det er efter, han har sluppet bolden, ja, så er det altså en skubfejl. Og så bliver det 2 straffekast på grund af holdfejlen i den anden ende. Timeout. Craig Peterson får ordet. The court and then fucking put your head down. Shoot it, Mark. Yeah, okay. If you ball screen and they switch, you got to get yourself to the low post. Okay. Now listen, we got 2 foul shots here. We got to keep the ball in front of us. Remember this. Andreas Jacobsen's going to go right most of the time. Okay. Now listen. Next time down there, okay? What was I going to say? Okay. Let's do this. No, what's that? Run ahead and look for that goal to John L. coming over the top. Okay, yeah, we go Billy here, John L., Ivan, Martin or Mikkel got the ball, the other one here. John L., take him down, come over the top, then look to pop it into Billy and go back door. Yeah. Okay? I don't have it. Come on. Yeah. 1, 2, 3, reps. Hey, we get the rebound right here. 1, 2, 3, Han har tabt lige tråden med kort øjeblik, Craig Peterson. Der er masser af pres på. Men det var altså Ivan Høger, der trak angrebsfejlen. Og han skal altså skyde 2 straffekast. Og som Ivan Høger har skudt straffe i dag, så er det nok ikke utilfredsstillende for Bakkenbergs, at de får stoppet ud og får ham sat på linjen. Helt klart. Jeg synes også, at jeg faldt noget helt rigtigt forsvarsmæssigt på Andreas Jacobsen. Han er altså utrolig farlig i denne periode kamp, og han skal overhovedet ikke have lov til at finde til højre. Høger scorer det første, og Svendborg-bænken vil have Svendborg-spillerne tilbage.
Han scorer begge to. Så er det 4 point. Hvem skal vi gå til? Jeg tror, det bliver Jacobsen. Jens Jensen har tidligere ramt nogle meget, meget vigtige trepointsscoringer på Bjørnene. Det er et langt angreb, de spiller her. De smider den væk. Ender Jens Jensen smider den væk. Plantin ender med den. Han bliver fejlet. Andreas Jacobsen. Plantin skal på linjen. Ja, han kan med 2 straffe her gøre det til 6 point, så altså 2 fulde 3 points, hvad skal man sige, possessions, hvilket gør det meget, meget svært for Bakken Bears. Han har scoret 16 point, Mikkel Plantin. Om lidt så får han 2 straffekast. Han har taget 7 rebounds. Han har spillet en brandkamp. Men lad os prøve at hoppe ned til Massias-sted og høre. Got to press Andreas here. Okay? So, no. You take it out. Martin, you take it out. You come to the middle. Overrun him. If you can't hit him off the back door, you go yourself. But you got it. Simple screen up top, okay? You got to hand it off to Andreas. You got to pick and roll up top. Chris, you got to be around this area. Okay? Shooter here, Jens Morten. Jens Morten here. Chris, top screening. Okay, pick and roll up there. So you're going to hand it off to him. After that, okay, you got to get underneath rebounding. Okay, so if he goes this way, look for it up here. You got to be ready to rebound. Let's go, all right? They got to get this rebound as well. Respect. For de 85 point, der på nuværende tidspunkt er scoret. Ja, så stiger niveauet igen. Fansene rejser sig op. De har fået valuta for entrépengene i dag. Det har været en fremragende kamp. Bakken Bears har nu ikke flere timeouts tilbage. De har 30 sekunder. De er nede med 4, måske 5. Det bliver 5 point. Jeg vil ikke have valgt den timeout på det tidspunkt her. Måske efter det sidste strafkast, Mikkel Plantin. Hvis han sætter den her, så kunne jeg få den til halv bane. Han scorer også den. Så er det 6 point. Det er stadigvæk blot 2 positioner. Det er 3 gange, eller en 3'er, de skal bruge. Clark kan ikke finde håndtaget. 3 points forsøg. Karen Clark. 19 sekunder, og så vil de fejle. Jacobsen fejler. Jeg får lige en henstilling her af Carsten. Eller Gert Sørensen for, for en lidt hård fejl. Men det er jo, at de dømmer ikke nogen overlagte fejl, medmindre det... Så var de 2 landsholdsspillere, 2 landsholdskolleger lige hen og sige noget. Jeg tror, Andreas Jacobsen lige var hen og sige et eller andet til Mikkel Plantin. Men den unge, han bærer det altså på sine skulder. Gladsaxe-knægten her. Han har ramt de sidste 4 straffe. Nu har han scoret 20 point. Lad os se, om Karen Clark sætter endnu en. Han forsøger i hvert fald. Jonathan Smith kommer op med den. Og så er det overstået. 8 sekunder tilbage. Jonathan Smith skal skyde 2 straffekast. Jeg er ret sikker på, at det slutter her. Chris Kristoffersen får sin 5. fejl. Jeg synes faktisk, Chris har spillet en ganske okay kamp. Det synes jeg. Jeg synes, han spillede en god kamp. Jeg synes, han spillede godt. Specielt i 3. periode, i starten, hvor de havde en rigtig god periode. Det her synes jeg også er en lille smule symptomatisk for Bakken. Vi har set det nogle få gange, når de har tabt kampe, at de næsten udskifter sig selv ihjel. Specielt, når de har rigtig meget momentum i 3. periode, der skifter de 4 mand på en gang. Og når det så ikke lige præcis virker, så giver de Svendborg lidt kampen tilbage. I hvert fald muligheden for at komme tilbage. Stor cadeau til Svendborg. Super godt spillet. Absolut. Jeg er meget enig også. Det er det, du siger, Lav. Men så til de udskiftninger, i dag var det meget tydeligt, at det var det dårlige tidspunkt, at de tog på. Vi har fået et slutresultat her, hvor Clark sender den afsted. Jens Jensen tipper. Den ryger ikke i. 91-84. Svendborg Rapids sweeper populært sagt serien med Bakken Bears. De vinder begge kampe over dem. Eneste hold, der har gjort det i år, det er Næstved. Og nu har melder Svendborg sig altså ind i kampen også. Vi fik et slutresultat fra Forum Horsens. Der vinder Horsens IC med 95-89 over Randers Kepler. Så de 2 tophold, de 2 hold, der var sikret videre i semifinalen, de taber altså i aften. Ja, det er lidt overraskende, at Randers taber til sig selv, og man kan
godt kan sige, at de er jo sikre og så videre, men altså, man skal være motiveret til sin kamp. Det er meget overraskende. Man ved simpelthen ikke, hvad man får. Jeg så mod Sisu i weekenden, og hvor de fik læstelige klø og spillede simpelthen pinligt ringe. Men her er en spiller, der ikke spiller ringe, og specielt ikke i dag, Mikkel Plantin. Ja, det er fantastisk. Mikkel, endelig vil jeg sige, fik han sin ordentlige, kalde det debut, eller gennembrud, fordi det kan man jo roligt kalde den her kamp i dag, Bilde. Ja, det er der vist slet ingen tvivl om, og de fejrer det altså her på behørig vis. De har vundet kampen, og dermed så sikrer de sig altså tredjepladsen i Kanal Digital Ligaen. De slipper for Bakken Bears i semifinalen, og må ikke Bakken Bears er rimelig glade for det lige nu. Interessant, kan man sige, at Svendborg skyder 12 for 12 på straffelinjen. Det var bare fordi Thomas Nu er altså rigtig fine procenter på det. Vi arbejder i øjeblikket med kampen spiller, eller på kampen spiller. Og så er vi ved at være der. Stillingen er altså 91-84, og det slutter altså her i Svendborg. Med det, nu er det tid til at kigge på kampen spiller. Mikkel Plantin, må vi få et smil? Ja, kampen spiller. Du er noteret for 20 point, 7 rebounds, 2 assist, 2 steals. Flot kamp af dig. Hvad var forskellen på kampen i dag, som jeg ser som de gennembrud i det her år, og så på nogle af de andre kampe? Jamen, altså, jeg synes bare, som hold spiller vi rigtig godt. Der er super meget energi, som vi måske har manglet lidt i starten af sæsonen. Og så, ja, det er det, der gør forskellen, mener jeg. Mikkel, hvor tæt er I på at være der, hvor I skal være på det niveau? I har jo svinget noget, må man erkende. Ja, det må man sige, men jeg synes klart, at det her det er noget af det bedste, vi har spillet i år. I hvert fald energimæssigt, så er der nogle små ting, vi er ret på, men det håber jeg på, og tror også kommer her nu. Og Mikkel, jeg forstår, at man skal give holdet lidt kredit, og det skal du selvfølgelig også gøre på sådan en god kamp som i dag. Men hvad var det, der var forskellen for dig personligt? Troede du mere på det i dag, eller kunne du bare mærke, at der var tur i den? Jamen altså, jeg ramte de første par skud, og så, ja, sådan var det bare. Jeg synes ikke, at jeg spillede bare, så kom det sådan stille og roligt. Okay, og Bakken Bears, dem er I ikke bange for at møde nu? Nu har I vundet 2 gange over dem. Ja, det er dejligt, må man sige. Okay. Mikkel Plantin, 20 point. Du er kampen spiller. Stort tillykke med det. Mange tak. Et par ord kvæde på den her unge landsholdsspiller. Ja, men vi har jo længe snakket om ham, i hvert fald denne sæson her, men også allerede inden sæsonen gik i gang. Der var han jo allerede med på landsholdet, da de spillede testkampe og så videre, og selvfølgelig sporadisk spilletid, hvilket han også fik i starten af sæsonen her i år for Svendborg, men altså som han har vokset i sin rolle, både på det her hold her, men som han også vil komme til at gøre på landsholdet.